Hej og velkommen til det her webinar. Det har jeg glædet mig meget til. Fremtidens internet for investorer med Mads Christiansen, som I sikkert mange af jer kender som en lidt en tech -guge. Hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så bare stil dem ud i chatten, så samler vi op på dem, og så tager vi dem de sidste 20 minutter. Vi regner med, at vi kører cirka en time, og jeg glæder mig meget til det her. Det bliver spændende, så take it away, Mads. Tak skal du have, Sune. Ja, Velkommen til alle sammen til, øh, til det her første øh, New Deal Invest webinar i et øh, stykke tid. Det bliver sådan et overblikswebinar omkring øh, fremtidens internet. Og de her, der sådan har været på i god tid, har måske lige siddet og kigget på øh, de her to cases, som sådan er beregnet for lige at, at, at få mindset'et lidt det rigtige sted. Øh, den første case, øh, der er herovre til venstre, det er fra øh, starten af 80'erne, der spurgte AT&T, øh, McKinsey, om hvor mange øh, mobiltelefoner, der ville være øh, omkring 1000 skiftet. Og øh, McKinsey tænkte langt og længe over det, og så kom de frem til, at der ville nok være 900.000 øh, mobiltelefoner. Og det var cirka en faktor 1000 galt. Øh, der var øh, tæt på en milliard øh, mobiltelefoner på det tidspunkt. Øh, det McKinsey gjorde, det var, at de tænkte på, Hvordan er den teknologi lige nu i starten af 80'erne? Det var store klodsede mobiltelefoner. Og batterierne løb tør for strøm, og der var ikke dækning rundt omkring, og sådan noget. Det var ikke særlig brugbart. Og det man ikke tog højde for, det var, at teknologien ville ændre sig rigtig meget ned ad vejen. Øhm en anden virksomhed, som, som har, er vokset meget på grund af mobiltelefonien, det er Qualcomm. Det står for Quality Communications. Og de var en bunke teknørder, som, øh, som tog en masse patenter på øh, mobiltelefoniprodukter, og var altid sådan et par år foran øh, teknologien, produceret til der, hvor de mente teknologien ville være om nogle år. Og det blev en, ja, det blev en kæmpe succes øh, for dem. Og det er, det er noget, det er godt at have i til det her, at, at vi er der ikke nødvendigvis teknologisk set lige nu, men, øh, men det kommer vi til at være øh, med tingene. En anden ting, en lille, en lille, en lille ting her, øh, hvad Disrupted Kodak? Øh, lidt at tænke over. Hint, det er ikke digital kamera efter min mening, men hvilken teknologi tænker I Disrupted Kodak, og hvilken virksomhed, så kommer jeg med mit bud øh, ned ad vejen. Programmet for i dag, det er, at vi skal snakke om internettet og internettets eh, historie. Hvilke teknologier har haft hvilken effekt? Hvilke virksomheder har vundet? Og hvorfor? Så lige kort lidt om, hvordan man kan investere i fremtiden, bygge det op. Og så eh, noget om fremtidens eh, internet. Og øhm, for mig så fremtidens internet, det er det, man kalder det semantiske internet. Så det er det ene begreb, vi skal tale om. Så skal vi tale om artificial intelligence, som er den teknologiske platform for det semantiske internet, Web3, som bliver databasearkitekturen, og så Metaverse, som er brugerinterfacet, det fremtidens brugerinterface til, øhm, til internettet. Den her terminologi synes jeg er rigtig brugbar at tænke på. Web 1.0 var det internet, hvor vi kunne læse. Web 2.0 var det internet, hvor vi både kunne læse og skrive. Altså vi begyndte at kunne lægge ting op på YouTube, på Facebook, øh, øh, skrive blogposts og, og så videre. Det blev til selv at lave en hjemmeside, øh, måske på grund af Shopify. Øhm, og Web 3.0 bliver så det internet, hvor vi både kan læse og skrive, og så også hvor maskinerne forstår os. Og det er det, man kalder det semantiske internet. Det semantiske internet, det, det begreb blev coined i 1999 af Tim Berners-Lee, som er her på billedet. Han skriver uh, om det semantiske uh, internet. I have a dream for the web in which computers become capable of analyzing all the data on the web, the content, links and the transactions between people and computers. A semantic web. Which should make this possible has yet to emerge, but when it does, the day-to-day -day mechanisms of trade bureaucracy and our daily lives will be handled by machines talking to machines. So it's also machines that understand our language and can talk together and can talk with us and help us with all the administratively trivial things. Det the thing that's in it. People have touted for the ages, for ages, and. Um, the intelligent agents, people have shouted for for ages, will finally materialize. En intelligent agent, det er sådan en artificial intelligence ting, som kan tage action på et eller andet, der sker derude. Um, Tim Berners lee var, var ansat ved CERN, det europæiske atomforskningsagentur, og var, var ham, der ligesom erkendt som ham, der coined World Wide Web. 1999, samtidig med at han coinede det her, så øh, så sad Jeff Bezos og Amazon og samlede kundedata, øh, og skræddersyede øh, kunde øh, oplevelser derover. Noget som vi kommer til at, altså som vi kommer til at opleve de, de seneste 5-10 år betyder rigtig meget for vores internetoplevelse. Jeff Bezos var langt foran hans tid. Hans forældre var med i det amerikanske atomvåbenprogram og mødte hinanden øh, på, på øh, i det så de var vildt intelligente, og det gik altså i arv. Samtidig i 1999, så sad Barons, journalisterne på Barons og en stor del af, af, af de finansielle markeder og fandt Amazons forretningsmodel silly og talte om silly og kukuk og, og sådan nogle ting omkring det. Og man kan ikke lade være med sådan at få lidt vibes omkring, om, om, om der er lidt den stemning på markedet i dag. Det får vi se ned ad vejen. Ja, så hvad er internettet? Sådan helt konkret, så er det et et fysisk netværk, der forbinder computere, og så har de computere en protokol, som de bruger til at kommunikere med. Det er det man kalder Internet Protocol Suite, Transmission Control Protocol og Internet Protocol (TCP og IP). Og, øh, og, de ting til sammen gør, at computer kan kommunikere. Og det er sådan lidt svimlende at tænke på, at når jeg kalder op til en australsk hjemmeside, det her kort her, det er de undersøgske kabler, der ligger og forbinder verdensdelene. Når jeg kalder op til en australsk hjemmeside, så går det via mit trådløse netværk herhjemme, til mit modem, til kabelsystemets, eller kabelselskabets modem og så ud til havet, og så ned til Australien, og så op til deres server, og så tilbage igen, og det går sådan her med lysets hastighed. Men det er en det er fysiske forbindelser, øh, som, øh, som, som gør det her, øh, og som, som internettet er. Funktionelt så bliver internettet til, at vi har gratis distribution af data, det vender jeg meget tilbage til. Og forretningsmæssigt så giver det mulighed for applikationer. Det er noget vi er, et ord vi alle sammen bruger, men en applikation, det er altså internettet er svært at bruge. Jeg kan ikke finde ud af at sende data og sådan nogle ting. Men jeg kan bruge en applikation som hjælper mig med at sende data. Et eksempel på en applikation, det er min min parkeringsapp. Når jeg kører ind i parkeringshuset så betaler jeg min P-billet øh, øh, helt automatisk via det mobile internet. Og jeg gør det via en applikation, som gør det nemt for mig at gøre, ellers så ville jeg ikke kunne gøre det. Og det er applikationer, og det er sådan rigtig grundlæggende at forstå det her med at en applikation. Det er et værktøj, der gør, at jeg kan ting øh, med det mobile internet. Brugeroplevelsen er online, det vender jeg også lidt tilbage til. Vi skal lige have sat det sådan i historisk perspektiv, og her er Nasdaq-indekset den grønne, som afperformer den tidligere teknologiske revolutionsindeks, Dow Jones. Nasdaq-indekset er startet i 70'erne, og den teknologiske revolution, som jeg kalder EDB-revolutionen, den startede også i 70'erne, da Intel opfandt mikroprocessoren. EDB står for elektronisk databehandling, og det er egentlig det, det hele handler om. Det er, at maskiner kan kan bruge alt, kan interagere med data og, og, og klare ting med data. Øhm, der har været to æraer nu, indtil nu i EDB-revolutionen. PC-æraen fra starten af 70'erne der, og så ind til årtusindskiftet. Og så har vi haft internet-æraen nu. Øhm, og jeg tænker, at vi er ved at skifte til øh, den næste æra, som jeg vil kalde, eller som jeg mener er artificial intelligence-æraen. Æ, til at starte med kunne vi behandle æ, data og, og, og arbejde med data. Så har vi haft en ære, hvor vi kunne sende data. Og nu kommer der en ære, hvor mas maskiner kan forstå data, analysere data og skabe værdi på den måde. Så hvis vi ser på, på internetdelen af det her NASDAQ i, i indekset i baggrunden, jamen hvis vi så ser på internettets øh, historie, så havde vi herovre øh, i, i pc PCR'en, vi havde computerne, vi havde kablerne, og vi havde internetprotokollen. Øh, og så var vi i gang med øh, internettet. Og internettet betød gratis distribution af data. På figuren her, der har jeg øh, skrevet øh, nogle virksomheder med grønt, som er de virksomheder, som har hvad skal man, sige, har profiteret af at kunne distribuere ting gratis. Og de ting, der står med rødt, det er ting, som har tabt, fordi at de er blevet disrupted af gratis distribution. Så det er altså distributionsvirksomheder, de røde har. Det vender jeg tilbage til. Den første sådan rigtig vigtige applikation, vi havde til internettet, det var Netscape. Det var den første uh, internetbrowser, uh, som vi havde til uh, com computerne, uh, som Mark Andreessen uh, uh, byggede op og blev udkonkurreret af Internet Explorer på et tidspunkt. Uh, ret hurtigt så betød gratis distribution, at en virksomhed som Netflix tog fart, fordi lige pludselig så kunne vi distribuere, uh, uh, så kunne vi distribuere film hjem i stuerne via internettet. Og det gik ud over Blockbuster. Som Blockbuster var også en distributionsvirksomhed, man distribuerede film øh, via øh, forretninger. En anden distributionsvirksomhed, der led, det var Postvæsenet. Deres forretningsmodel det var at distribuere tekst i fysisk format øh, mellem personer. Men lige pludselig kunne vi via internettet øh, sende tekst til hinanden med lysets hastighed og med en omkostning, der gik mod nul. Så det var svært at være postvæsen lige pludselig. Så kom der flere og flere af applikationer, altså flere og flere redskaber, software vi kunne bruge til at, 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 at manøvrere på øh, internettet. Øhm, vi fik Priceline, som gjorde, at vi kunne øh, købe rejser, finde rejser og købe rejser på internettet. Vi fik Amazon, som gjorde, at vi kunne købe bøger på internettet og øh, købe alle mulige ting. Øhm, så fik vi Så fik vi øh, Yahoo, som, øh, som gjorde, at vi nemt kunne oprette en internetkonto, og at vi kunne tjekke aktiekurser, tjekke nyheder og, øh, og være sociale. Til gengæld gik det ud over Barnes Noble, som var en bogkæde, en bogdistributionsvirksomhed, som distribuerede via butikker, blev ramt ret hårdt af Amazon. Og gågader begyndte også at kunne mærke, at nu kunne vi sælge tingene, distribuere tingene via internettet. Butikker er jo sådan en, er jo en distributionsvirksomhed også, at man, man henter tingene som kunde i butikken. Man kan også se på tingene og sådan nogle ting, men noget af det kan man også på nettet, og så kan det distribueres via postvæsenet, pakkevæsenet. Så kom i 2008 øh, iPhone øh, ud, øh, og iPhone er en applikation, til det mobile internet. Hvis man lige prøver at glemme, at det er en telefon, og så tænker på alt det, vi gør med vores iPhone, så er iPhone en fysisk applikation, som vi bruger til at, at bruge det mobile internet på en masse forskellige måder. Og så er den vertikalt integreret med den software, der ligger på. Og det er egentlig den historie, Apple kommer til at fortælle igen og igen, når det er sådan, at regulatorerne forsøger at forklare Apple at telefonen, det er altså en, en infrastruktur, som, som bruges af alle mennesker i hele verden, så vil vi sige, nej, internettet er infrastruktur, men vi har en applikation, som er iPhone, der fungerer på internettet. Og jeg kan lade være med at tænke, at, at Apple har måske virkelig ret i virkeligheden ret i den tolkning. Jeg synes, det giver en god forståelse af iPhone i hvert fald. Så kom der flere og flere øh, applikationer øh, på internettet, øh, og vi begyndte at få brugergenereret indhold. Der kom nogle applikationer som YouTube, Facebook, øh, blogposts og alt sådan noget, som gav, gav brugergenereret indhold, og det vil sige, at indholdsmængden steg helt vildt på internettet. Og det, det gjorde, at, at vi fik brug for nogle virksomheder, som kunne hjælpe os med at finde rundt på internettet. Det var aggregatorerne en aggregator af YouTube, som hjælper os med at finde frem til de websites, som har svar på de ting, vi gerne vil have, have svar på. Så man googler et eller andet spørgsmål hvad var Big Bang, og så, og så, så har Google en hjemmeside, som den tror kan give en svar på det. Og det, det en, en eksempel på en, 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 en aggregator fra, fra vores almindelige verden det er telefonbogen telefonnettet er mega smart. Altså, tænk så, at man kan bare taste et nummer, og så har man fat i den person, man gerne vil tale med. Det er super smart. Det, det kræver, det er bare, at man kan finde nummeret. Så i min barndom, så fik vi altid telefonbogen ind øh, en gang om året, så var den frisket op med de nye telefonbog, nye telefonnummer på dem, vi nu havde brug for at komme i kontakt med i, i Viborg. Øh, og og, og det var en aggregator, som hjælper os med at finde vej på et net. YouTube hjælper os med at finde de relevante videoer, vi gerne vil se. Facebook hjælper os med at finde de relevante nyhedsting, vi gerne vil følge med i, og følge med i vores venner og bekendtes øh, liv og det, de ligger op. Og så er vi fremme ved Kodak. Øh, fordi det, jeg mener, der disrupted Kodak, den teknologi, der, der disrupted Kodak, det var internettet. Og øh, den øh, virksomhed, der disruptede Kodak, det var Facebook. Før at vi fik internettet, så var billeder, det var noget, som, som vi så sammen med folk, øh, hvad inden de var fremkaldt og på papir, eller vi havde dem på et USB-stik og stak det i computeren, så sad vi og så det sammen med folk øh, og fortalte om vores rejseoplevelser og sådan nogle ting. Men da internettet kom, så fik digitale billeder lige pludselig en, en fantastisk ekstra mulighed, værdi, værdi proposition for, for kunderne eller forbrugerne, det var, at vi kunne dele dem med det samme via internettet. Så når vi var på stranden, så kunne vi tage et billede, og så kunne vi lægge det op på Facebook, og så kunne vi fortælle vores venner og bekendte om, at nu var vi her. Så lige pludselig blev digitale billeder rigtig meget mere øh, anvendelige øh, i forhold til, øh, til billeder taget på øh, den gamle dags måde. En anden branche, som, som jeg tror, mange ikke tænker er, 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 er distributionsbranche, det er nyhedsbranchen. Og når jeg går så meget op i det, så er det fordi, når vi skal til at tale om det semantiske internet, så er det meget interessant at tænke på, hvad er det så for nogle, når man så har, når, når maskiner kan kommunikere med os, hvad er det så, det kommer til at betyde for nogle nye use cases, og hvad er det for nogle virksomheder, som på den måde kan komme i problemer? men nyhedsbranchen ser jeg som en distributionsbranche. Når man sådan ser tilbage historisk, så har øh, nyhedsbranchens funktion været at distribuere nyheder, sende nyheder hjem i stuerne til os, hvad enten det var på radio eller via TV eller via avisen, så var det en distributionsvirksomhed. Nyheden i sig selv, den er egentlig som nyheden er, så kan den blive præsenteret mere eller mindre lækker, men der er ikke så stor en value at i det, som der har været tidligere ved at vi lige pludselig på grund af masseproduktion og massedistribution, kunne få nyhederne hjem i stuen via Jyllandsposten. Men, men nu er det faktisk sådan, at, at når jeg ser nyheder via aggregatorerne på internettet, via applikationerne, så får jeg jo et nyhedsflow præsenteret, som er skræddersygt til mig, og jeg kan godt have den der oplevelse af at åbne en avis og så sidde og tænke, hvornår er der lige den der artikel, jeg rigtig gerne vil læse? Og jeg ved, at hvis jeg åbner Twitter, så er der lige smagt et par artikler, som jeg synes er helt vildt spændende. Så, øhm, så nyhedsbranchen er, er presset af internettet, af gratis distribution. Så kommer 4G-telefoni, og det får det hele til at eksplodere. Det er benzin på bål. Lige pludselig så går alting smadret hurtigt. Brugeroplevelsen bliver rigtig meget bedre. Vi får mulighed for nogle nye applikationer. Vi kan livestreame film og musik, og vi kan lave video-calls med, med hinanden, og, og det er vi først lige i gang med, øh, hvad det ændrer. Øhm, jeg plejer at sige, at Zoom disrupter bilen en lille smule. Vi kører ikke længere så meget på møder med hinanden, men tager den over Zoom i stedet for, så er der godt nok flere biler mellem mellem Aarhus og, øh, og Odense øh, øh, år for år, men, men alligevel så, så, så er Zoom sådan øh, en disruptor af, af den måde at, øh, at transportere sig selv på. Øh, så, så alt online eksploderer på grund af, af den hurtigere hastighed, større bondbredde, og applikationer kommer der nye af. Ja. Det, jeg egentlig sådan har talt om her, det er tre teknologiske generationer. Jeg vil lige vise, hvordan det ser ud, når man ser på virksomhederne, øh, som vi kan investere i. pc er de røde virksomheder rigtig godt op og er her i slutningen af pc ned, og så er der faktisk ikke rigtig nogen vækst i de fleste af de her gamle PC-virksomheder. Øh, de bevarer deres market cap nogenlunde uændret. Så kommer næste generation op her, internetvirksomhederne, øh, som er fangvirksomhederne. virksomhederne. Men det er først herhen omkring 10, 12, 14, at de bliver større end de gamle PC-virksomheder i, i market cap. Så det første er først der omkring, at de egentlig begynder at trække Nasdaq-indekset op. Så Nasdaq-indekset her fra 2000 har været et indeks for, for gamle, gamle, teknologi og ikke ny teknologi. Og spørgsmålet er, når vi nu kommer til internetæren, hvor vi kan se, at meget eller øhm, øhm, Artificial Intelligence-æren, hvor vi kan se, at, at mange af de her nye artificial intelligence-virksomheder, de er super små og fylder ingenting i indekset endnu. Så hvis man vil investere i dem, jamen så er det nok ikke NASDAQ, man skal investere i. Så er det et eller andet, andet man skal investere i for at fordele dem. De to store artificial intelligence-virksomheder, som fylder noget i NASDAQ nu, det er Tesla og Nvidia. Jeg lige prøvede at, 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 at illustrere det på en anden måde her. Den lille øh, kurve her. Det er nasdaq indekset. Øhm, og øhm, og, så har jeg, og så har jeg lagt en linje her fra toppen, og man kan se at Nasdaq kommer først øh, op over øhm, øh, op over den gamle top her i 2014, 2015, 16. og det er fordi at at det først er de nye internetære virksomheder trækker op og fylder noget i NASDAQ-indekset. Jeg prøver at lægge Amazon på her på en logaritmisk skala, og så kan man se, at Amazons værditilvækst er egentlig bare fantastisk hele vejen igennem. Så her fra 2002 og så osv., der har man bare været underinvesteret i øh, internetvirksomhederne, hvis man har været investeret i NASDAQ undervejs. Øhm så er her øh, New Deal Invests sådan en løsning til det her med at få investeret i øh, i, den, i de nye virksomheder. Så det vi, det vi tilbyder at gøre, det er en bred øh, portefølje af tech-virksomheder, hvor vi øh, frasorterer de røde fra, øh, fra Nasdaq-indekset. Det er en kvalitativ øh, øvelse, hvad er tech og hvad er ikke tech. Og de røde er også karakteriseret ved, at de ikke vækster noget særligt så fokuserer vi på de blå og observerer de grønne og, investerer også i de grønne. og processen er, er at observere nutiden, opstille hypoteser for fremtiden og så identificere kategorier. Og kategorierne er herovre. Det, og en af kategorierne er for eksempel cybersecurity. Cybersecurity får rygvind af, at vi laver hybridarbejde. Man kan ikke bare lægge en firewall rundt om medarbejderne, fordi de er her der der alle vejene og VPN-tunneler er for, for gammelt og for langsomt. Øhm, desuden er der cloud-migration, og, og den mængden af data øh, vokser rigtig meget, så øhm, så, så cybersecurity får rygvind i lang tid. Når vi så har en kategori, så identificerer vi godterilærerne i kategorien. Det er de største virksomheder inden for kategorien. Der er enorme... Øhm, Advances of Scale inden for tech. Det er i virkeligheden noget af det, tech er god til. Det er, at man kan, man kan skalere meget mere og så stadigvæk have perfekt lokal information. Så, så tech er virkelig godt til at skalere med. Og derfor er det de største virksomheder, som har konkurrencemæssige fordele. Så, så inden for cybersecurity vi vil vi vælge 6-8, alt efter lige nu, alt efter hvordan man definerer det. Jamen, og, så, og så følger vi dem og lægger på dem, der klarer sig godt, og, og, og begynder at pille af dem, som som slår ud i banen og holder op med at vækste, eller ligesom hvor, hvor der bliver problemer af den ene eller den anden art. Og mål det er bare at sikre, at vi er investeret i de blå virksomheder her, som som vokser op hele vejen. Og fejlen, som investorerne har gjort i forhold til for eksempel Amazon, det er hele tiden at prøve at tage stilling til, hvor dyr er den, osv., hvor i bund og grund, så på den lange bane, betyder det ikke så meget. Det, der betyder noget, det er, det er væksten i øh, i virksomheden. Jeg ved ikke, er der nogle spørgsmål, Sune, indtil nu, når som kommer komme til øh, fremtidens internet? Øh, ja, der er et spørgsmål omkring øh, Zoom. Øh, skal, vi, mm. skal jeg lige stoppe? Kan du høre mig? Mm. Mm ja, uh, yeah. jeg forstår ikke helt casen i Zoom. Uh, hvordan kan de nogensinde overtage nogen som Microsoft, som har Microsoft Teams? Lidt rummet skal vi nu sidder på Zoom her og nu, men helt generelt, så på mit studie, arbejder alle andre tilfælde lige nu, bliver Teams brugt. Jeg kan simpelthen ikke forstå casen i Zoom, blandt andet hvorfor Katie Woods har så stor en position i den. Ja, det, det, uh, Zoom, Zoom har to uh, deler deres forretning op i to. Den ene, det er corporate Øhm, som er, er, er det, vi sidder på her, øh, og den anden, det er, nej, jeg ved ikke, nej, nej. Øh, corporate, det er det der Zoom-phone, som er det vigtige, hvor at, at de har et intern kommunikationsværktøj til større virksomheder, så det er store kunder. Det ben vokser faktisk okay, og så er der det ben, som, øhm, som de kalder online, og det vokser ikke i øjeblikket, tværtimod er det i negativ vækst, og det er alle dem, som laver det zoom mange, under coronakrisen. Der er det simpelthen kommet rigtig mange kunder ind der. Jeg tror, hvis man skal se på Zoom-casen, så skal man se på den der corporate-del, at de laver et godt kommunikationsværktøj. Det er lidt symptomatisk, at vi sidder på Zoom her lige nu, fordi at, at vi havde brug for noget til at holde det her webinar, fordi der var så mange tilmeldte, og vi skulle have et eller andet, der kunne håndtere det. Og, og derfor så endte vi på. Og da du lavede en rundspørg og Zoom, var, var det bedste, og det synes jeg også, at jeg kan fornemme, at det er, er super nemt og, og godt at bruge. En, en, anden, en anden ting, jeg har bidt mærke i, det er, at, at en af de andre øh, CEO's fra tech virksomheder, og nu kan jeg simpelthen ikke huske, om det er, er CEO for opstart, øh, der siger, at når man, kender, øh, når man kender det her med at lave software, så, så er det ret fantastisk, det Zoom har lavet, øh, sådan teknisk set. Og det, det skal jeg ikke kunne udtale mig om. Jeg kommer til at følge med i, hvordan går det med væksten i deres corporate ben, og, og, og det, bliver, det bliver det, vi holder øje med. Men det er en megatrend, altså hybridarbejde er en megatrend øh, på den måde, at vi skal kunne arbejde godt sammen, selvom vi er hybrid. Yes, over til fremtidens øh, internet. Øh, der er de fire begreber, som jeg synes, vi skal rundt om. Den ene, det er Artificial Intelligence. Det er den teknologiske platform, og det bliver den næste fase i internetæren. Den anden, det er det vigtige. Det er funktionaliteten, og det, det kalder jeg Web 3.0. Og det er det, jeg kalder det semantiske internet. Det kommer jeg tilbage til. Så er der databasestrukturen, og der kan man hente noget inspiration fra Web 3, altså blockchain-universet. Og så er der det sidste, som er brugerinterfacet, og det er metaverse. Og vi starter lige med at kigge på metaverse. Og, og, og som indflyvning til det, så er der den her online-oplevelse. Altså at være online, øhm, det, for mig er det samtidig ligesom, at det er et sted, at jeg er inde i computeren, eller at, at der er noget derinde, som er online med alt mulig viden og alle sådan nogle ting. Man kunne også, hvis man er meget konkret tænkende, opfatte online som sådan en, en direkte forbindelse. Så hvis jeg siger jeg online, så vil man måske tænke, okay, så har du nok et, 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 et machine brain interface og så et netværkskabel sat på. Øhm, og, og, men vi ved godt alle sammen, hvad det er, vi tænker på, når vi er online. Det er sådan et begreb, common knowledge, hvad det er, vi, vi mener. Så øhm, online, det er i hvert fald et sted, hvor al information er. Og så er der det her med, at det er til mig, og applikationerne øh, gør det brugerspecifikt for mig. Metaverse-visionen, øh, som, som mange forstår den, jamen, det er egentlig bare et nyt brugerinterface, hvor at, at online sted, den måde jeg finder rundt online på, og sådan noget min browser, bliver øh, 3D-visualiseret. Så det er et nyt bruger-interface, user interface, og så bliver det måske til det her sted, hvor at man kan få fornemmelsen af, at man er et sted og så og så finder rundt. Jeg vil ikke sige mere om metaverse nu. Jeg tænker, at det næste webinar, vi holder, det bliver om metaverse og meget mere fokus på metaverse. Så øh, er der den her med Web3, og, og det er sådan lidt forvirrende med terminologien. Men hvis man går Wikipedia-vejen, så definerer de Web3.0 som det semantiske internet, og Web3 uden.0 som øh, blockchain-universet. Og bare taget det her billede med for at vise, at at det er, det er der ikke ret mange, der sådan øh, skældner imellem, øh, så, så det, er, det er lidt forvirrende. Men her for mig så er Web3 et, et blockchain-universet, øh, og hvis vi tænker i metaverse-strukturen, øh, og tænker på den der digitale verden, øh, der kan skabes øh, et eller andet sted, og så tænker på, hvordan skal den være bygget op, så tror jeg, det er godt at starte med et eksempel så hvis jeg nu tager min virtuelle økse med ind i Metaverse det her virtuelle univers og så fælder et træ derinde så skulle det gerne være sådan at alle andre som kommer forbi det træ også oplever at det er fældet fordi det har jeg gjort nu og det skulle også gerne være sådan at hvis man vender tilbage i morgen så skulle det træ gerne blive ved med at være fældet fordi ellers så har det ingen indflydelse hvad jeg gør derinde øh, i Metaverse og det er derfor, at den database, som ligesom skal skal håndtere det her, den skal nødvendigvis være distribueret. Alle skal kunne tilgå til, tilgå den, og det skal være den samme øh, database alle tilgår. Og det, det kunne være en blockchain. Øhm, så skal den være kontinueret, øh, sådan at træet også er fældet i morgen. Det kunne også være en blockchain. Det blockchain har lige nu, det er kryptografien, som giver sikkerheden og beskytter vores egne data og sikre, at man kan få tilgang, gå tilgå de data, man har brug for, men ikke tilgå andre data, som man ikke må tilgå og sådan nogle ting, der er kryptografien en, en rigtig god teknologi. Så, så det, der ligesom kunne komme til at power øh, øh, metaverset, den her virtuelle verden, jamen det kunne godt være noget, der har øh, samme karakteristika som database som øh, blockchain har. Og det er også noget, som vi kommer til at, at snakke væsentligt mere om ned ad vejen, kan jeg godt love øh, alle. Så skal vi over til funktionaliteten, øh, altså web 3.0, og det jeg kalder det semantiske internet. Øh, og det er det internet, hvor øh, maskinerne øh, forstår os. Øh, det er det, der ligger i det. Det var det, Tim Berners-Lee talte om der i 99. Og det vil sige, at hvis jeg siger til en maskine, at jeg er online, så skulle den gerne ikke tænke, at jeg har en, et netværkskabel stikket ud for hovedet, men tænke at forstå, at det betyder, at jeg sidder og surfer på internettet, eller at jeg er koblet op via min computer eller min telefon. Et andet eksempel kunne være, hvis jeg siger, Alexa, betal min skat. så skulle det gerne føre til, at Alexa gør følgende, altså åbner en browser, skriver der.dk, logger ind med min nem idé, vælger betal og gennemfører betalingen. Og den skulle helst forstå, at skat, den skal betale til, at det er, det er ikke min svigermor, det er, det er altså skattevæsenet. Øh, og, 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 sådan nogle ting. Så der er sådan en masse common knowledge og, og sådan noget, som kan være svært at forstå, men det er der, vi skal hen for, at vi når dertil. Og sådan en sjov ting også at tænke på, det er, at menneskets applikationer, de er designet til synsansen. Så på en eller anden måde, så skal computerne, øh, så længe at, at tingene ikke er er designet som data, som computer kan forstå, så skal de bruge vores uh, interfaces. Og så, og så kan vi altså nå dertil, at funktionaliteten bliver det, som Tim Berners lige snakkede om, med at day-to-day -day mechanisms of trade bureaucracy and our daily lives will be handled by machines talking to machines. Og så man begynder at tænke over, hvad er det så for nogle virksomheder, der kommer lidt i problemer der? Altså hvad er det for nogle virksomheder, som kan erstattes af nogle smartere funktionaliteter via internettet? Og igen, det her med internettet, internettet er bare, at det bringer mig i kontakt med en server, som har en applikation, som kan hjælpe mig med automatisk at betale min p-billet, eller måske engang i fremtiden automatisk at betale min skat. Øhm, ja. For at forstå, hvad der er svært ved det her semantiske internet, og hvad det ligesom er, der er bøvlet i det, så tror jeg, det er rigtig godt at, at dykke ned i det her ord, øh, som er ontologi. Og, og ord, ontologi handler om øh, præcis, hvordan vi ved, hvad vi mener, når vi siger orange på engelsk. Altså en orange kan være en appelsin, og en orange kan også være farven orange. Og vi mennesker ved altid, når vi taler sammen, om det er en appelsin, eller det er farven orange, vi taler om. Hvis man slår op på Wikipedia på dansk, så står der det her, at ontologi betegner i filosofien studiet af det værende, det vil sige studiet af det, der eksisterer, og hvordan det eksisterer. Så her handler det altså om begrebet orange, altså hvad, hvordan eksisterer det, i, når, når, når konteksten er en, så betyder det, eksisterer det som en ting, og når konteksten er en anden ting, så handler det om noget andet. Et andet eksempel på det, det er, at forskellige brancher har, har forskellige ontologier. Øh, når, når læger skriver øh, nogle specifikke ord i journalen, så ved andre læger, at det betyder at det betyder en helt masse specifikt. Man valgte det ord af en specifik grund, fordi man ville kommunikere et eller andet, eller anden bredere forståelse. Advokater har det samme. Når de skriver, bruger nogle bestemte ord i en kontrakt, så ved alle, øh, alle advokater eller jurister, at det betyder præcis det og det og det. Selvom at, at for en, der ikke kender ontologien, så man tænker, at det ord kunne da bare erstattes med et andet ord. men, men det gør det ikke. Så ontologien beskriver sådan den forståelse der er omkring de begreber der er i verden. Og når en computer den ser online eller orange eller sådan noget, så har han brug for at få en oversættelse til, hvad betyder det i den her kontekst. Og det er det der er svært ved at lære computer at forstå, hvad der står på internettet og forstå, hvad vi, hvad vi siger, altså meningen med hvad vi siger, når vi siger orange. Alex Karp øh, fra Palantir, øh, den virksomhed, der hedder Palantir, øh, når han, og det, det er en virksomhed, som, som arbejder med at lave digitale tvillinger af virksomheder. Og der støder man i en masse af de her øh, problemer, fordi at, at ting betyder en ting i en virksomhed og en anden ting i en anden virksomhed, og, og linkene imellem forskellige dele af virksomheder kan være forskellige fra virksomhed til virksomhed, og det er man nødt til på en eller anden måde at digitalisere hele den her ekstra mening. Øhm, men når han bliver spurgt om, hvad er, hvad er, er Palantirs konkurrencemæssige fordel i forhold til øh, Snowflake, eller Databricks, eller Microsoft, som, som alle sammen også laver lidt af det samme, så siger Alex Karp, at det er vores øh, ontologiske lag der er øh, vores konkurrencemæssige fordel. Man har arbejdet længere tid med det her og har digitaliseret flere virksomheder, og på den måde, så mener man at være foran med det. Det er nok svært som investor sådan helt at vide. Men det er, øh, det, er, det er ontologien, og det er problemet. Øh, og, øh, og så er vi egentlig klar til sådan at kigge ned i den teknologiske platform, som, som skal løse det her med at, at skabe en forståelse og med at kunne tage uh, internettet til, til det semantiske uh, niveau, og det er artificial intelligence. Um, og først så vil vi lige starte med at snakke intelligens, uh, hvad det egentlig er, um, og, og hvis man for at vi kan snakke om hvad artificial intelligence er, at forstå det. Men intelligens er the ability to perceive or to infer information and to retain it as knowledge to be applied towards adaptive behavior within an environment or context. Perceive det betyder at registrere. Infer det betyder at udlede eller konkludere. Knowledge det er viden og behavior det er adfærd. Lad os prøve at få et eksempel på. Når taleren, han kommer gående på sletten og er sulten. Han ser en busk med nogle røde bær, og han spiser nogle af de røde bær og så får han dårlig mave. Så han udleder at man får dårlig mave af de bær, der er der, og så inkorporerer han det som viden. Så næste gang han kommer forbi en busk med røde bær tilsvarende og er sulten, så vælger han den adfærd at gå videre, fordi han har lært, at busk eller de bær der giver dårlig mave. Artificial intelligence er egentlig det samme koncept, men man fodrer den med nogle data og så med et et resultat eller et facit på de data viser et billede af en hund og fortæller den, at det er en hund øh, og, så, og så, så kommer den altså så lærer den ned ad vejen øh, til det. Vi ved ikke præcis hvordan den lærer at genkende en, en hund, men øh, men det gør den. Øh, og så og så kan vi igen øh, begynde at, at, at præsentere den for data, når den, når den er trænet øh, artificielt, når den er trænet. Man præsenterer den for data, og så kan den komme med en forudsigelse, øh, som, som bare er en sandsynlighed for, at det her en hund, eller er det her en rigtig handling, skal man gå videre, eller hvad skal man? så er der det her begreb, der hedder inference, som handler om at komme med en konklusion, og det er noget af det, man, man, arbejder meget med. Og så der, hvor det også er, der, hvor det er svært, og det, jeg har talt om med ontologi og sådan nogle ting, det er at komme fra vores, den virkelige verden, altså menneskeverden, og få, få det repræsenteret i noget data, som giver mening for, øh, for vores model, og så kom den anden vej fra konklusion i modellen og så over til noget handling. Og, og altså et, et godt sted at tænke, det er selvkørende teknologi, fordi det er, det er lige det, det handler om. At få, få det fra verden, der giver mening ind i modellen, og så få modellen til at reagere på det, og få alt det, som er støj, få det holdt væk fra modellen på en eller anden måde. Og så vil jeg prøve bare at give nogle eksempler på, hvor vi er lige nu øh, med det her øh, semantiske problem øh, og artificial intelligence. Og, øh, og der er det sådan, at artificial intelligence kan nu ud fra sproglige instrukser, altså hvor vi bruger sprog til at, at give en instrukser, så kan den skrive tekst, øh, og den kan lave billeder, og den kan skrive kode, og den kan lave 3D-design. Øh, det, de, de, de modeller der kan skrive tekst kalder man GPT-3. Det er, det er nogle modeller der hedder Transformers, og de har sådan en en evne eller de, de, er, de er konstrueret til at de kan vælge at lægge varierende æh, vægt på forskellige datapunkter undervejs, og de kan trænes parallelt også. Øh, men sådan en, den her GPT-3 model, den kan skrive tekst. Og det er sådan det, det er lidt, det, jeg synes det er vildt. Altså, hvis man nu laver en tekst på 500 ord, 1000 ord, som, som, begynder at beskrive for eksempel Big Bang, øh, så kan man på et eller andet tidspunkt stoppe, og så kan man bede gpt 3 om at forudsige, hvad bliver det næste ord. Og når man har gjort det, så beder man om at forudsige, hvad bliver det næste ord, det næste ord, det næste ord. Og så kommer gpt 3 til at skrive historien om Big Bang færdig. Og det, man kunne gøre, det var at træne gpt 3 på Øhm, på hele alt det der er på internettet, alle de al den information, der ligger på internettet, kunne man potentielt træne den på, og så vil man få, få en, en, et bud på big bang ud fra øh, den samlede viden, der ligger på øh, internettet. Det vil også betyde, at, at, at kommunikation med, øh, med maskiner vil blive anderledes, komme til at føles anderledes. Noget er det, der faktisk står meget om på internettet, det er sådan nogle følelsesmæssige ting. Så, så der vil maskinen have en relativ god mulighed for at komme med et godt bud på, hvad et fornuftigt svar vil være på, øh, på noget følelsesmæssigt. Ikke fordi den forstår følelser, men bare fordi at den, den har, har lært at afkode konteksten. Uh, DALI er en, uh, en artificial intelligence-projekt, som uh, kan lave billeder uh, ud fra tekstinstrukser. Den er trænet på uh, billeder, og så har den fået at vide, at det her det er en hund, det her det er en abe, osv. Og, så videre. og uh, billedet her til højre, det er genereret af DALI. Og uh, det, man bad lige om, det var at lave et billede af en abe, der betalte skat. Uh, og det er meget sjovt, at det bliver computerens for. Uh, forståelse af, af det at betale skat, det bliver, at man sidder foran en, en, en sin, sin laptop, øh, og så er man i gang, man sidder og kigger på skærmen, og så er man i gang med at betale skat. Og så bad man også der lige om at give Aben en sjov hat på hovedet, og det er så øh, dens øh, bud øh, på det. Øhm, og det siger noget om, at den forstår konceptet altså at betale skat. Det, det, ja, det synes jeg er spændende. Uh, Alfa-kode er, um, er, hvor at, um, vores artificial intelligence ud fra skriftlige instrukser eller verbale sproglige instrukser kan skrive kode. Så Det vil sige, at vi kan sige til en, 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 til en model, at, at vi skal bruge noget kode, som kan det og det og det og det, og skal give det og de resultater i de og de situationer, og så vil den kunne lave koden til det. Så er Nvidia. Øh, Nvidia har selv et metavers-projekt, øh, som hedder Omniverse. Og, øh, og, og der vil en af de features, der er, det er, når man skal lave 3D-design ind i Omniverse, så kan man gøre det med, med sproglige instrukser. Så man behøver ikke at være designer for at kunne gøre det, eller være, være god til at bruge. AutoCAD, eller hvad det hedder. Altså, man, man, kan bare fortælle, hvad man gerne vil have. Jeg vil gerne have, at du designer et fort, som skal ligge i det her terræn, på det sted, hvor, hvor, hvor man bedst kan forsvare sig, og så prøver så prøve systemet at lave et fort, og så videre, så at jeg vil godt have, at det er et cowboy fort, øhm, og der skal være nogle indianere rundt om, og, og sådan noget, og der skal være, der skal være en sø i midten, og, og der skal være en flod ud til højre. Så, så man kan lige så stille uh, designe det, som man gerne vil med, uh, med skriftlige instrukser. Og uh, Artificial Intelligence vil så uh, designe det, som, som den tænker. Uh, alle efter princippet med der lige her. Software 2.0 er... Uh, er noget af det, man, man, man gør ved i, i Tesla. Det er André Capati, som, øh, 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 som har været ledende AI-mand i Tesla, som har kojent det her for nogle år siden. Og det, det handler om, det er, at i stedet for at, at skrive kode, øh, og i stedet for at beskrive koden, hvad den skal kunne, så, så beskriver man kodens funktionalitet ved et datasæt. Så man, øh, man fodrer det med noget data, og så fodrer man med, hvad man gerne vil have, resultatet bliver, og så laver artificial intelligence øh, modellen selv den kode, der, der, der kommer frem til, at den her data giver øh, det her resultat. Og det er sådan, man koder en del af, af den selvkørende teknologi nu øh, derovre. Så programmørens opgave ændrer sig fra at skrive kode til at designe dit de datasæt, som beskriver, hvad vi gerne vil have koden til at gøre bedst muligt. Og det er jo alt sammen øh, for ligesom at, at give en fornemmelse af, at vi er sådan lige, vi, vi, er, vi er der, hvor at det begynder at, at være. Og, og jeg tror, vi er, vi er tættere på en, øh, en, øh, en mobiltelefonien for alvor var i, øh, i 1980 med, med de her ting. Så de næste 15 år, der er jeg ret sikker på, at det her øh, Web3, øh, det semantiske internet, bliver en realitet i en eller anden forstand. Og så var det sjovt, så hørte jeg et interview her den anden dag med Neil Stevenson, som er forfatter til Snow Crash-bogen, øh, som, øh, som er den, der ligesom, Forud sagde Metaverse, som vi taler om det i dag, han skrev bogen sidst i 80'erne, blev udgivet i starten af 90'erne, før det første Doom-spil kom ud, og han blev spurgt om, bliver science fiction hurtigere realitet i nutiden end tidligere, og så siger han, ja det har faktisk skiftet. Vi sci-fi-forfattere, vi kan ikke rigtig følge med, fordi det går så hurtigt, i hvert fald inden for software. Det er noget andet med det der med rumrejser og sådan nogle ting, der går det lidt langsomt, og der kan man godt nå at være med. Men det tager et par år at skrive en bog, og derfor kan det være svært at, at følge helt med. Det, jeg synes er interessant, og det jeg gerne ville vil tale ind i, det var, at, at, at altså på et eller andet tidspunkt, man også til at overveje, hvilke virksomhedsmodeller disruptes af det semantiske internet, og hvilke nye virksomheder vil spire og vokse på grund af det semantiske internet, øhm, og det er noget af det som, som vi skal holde øje med lige så stille ned ad vejen. Så konklusionen øhm, herover til højre, det er at det semantiske internet bliver fremtiden. Hvad bliver disrupted? Hvad, hvad skabes øh, på, på grund af det? Hvad bliver muligt? AI bliver den teknologiske platform, som øh, kommer til at bære det her frem. Jeg tror, at internettet som teknologisk platform, ligesom er ved at være der, at det er svært at gøre den store forskel på baggrund af det. Det kan selvfølgelig blive hurtigere og bedre og, og, og sådan nogle ting, så, så men det er ikke det, der kommer til at sætte den store teknologiske dagsorden fremadrettet. Og det er altså super spændende at følge de gamle fangaktier, om de bliver ligesom de røde fra PCR'en, eller de, de kommer til at og performe godt. Jeg tror de har investeret mere i fremtidens teknologi. De har cloud, øh, de har deres deres cloud services og sådan nogle ting og, og er rigtig meget i gang med artificial intelligence og alt sådan noget. Så øh, men de har stadigvæk en stor del af deres forretning som er øh, den gamle teknologi. Så, øh, så, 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 sådan lidt, for at sætte tingene lidt på spidsen, så er Nasdaq måske ikke så meget tech mere i bund og grund. Der er mange PC-virksomheder, der er også øh, Pepsi og, og, så videre, så, så, det er i hvert fald ikke i Nasdaq-ETF'en, man får sin tech-eksponering for artificial intelligence og den, det næste ben i et b revolutionen Og, så, øh, og så en konklusion også, at en for ikke-køndig, sælge forretningsmodel, Øh, øh, blev en af verdens største virksomheder, altså Amazon. Og det kunne godt være noget, man skulle overveje i dag, hvor at, at rigtig mange har travlt med at stemple øh, mange af de her fremtidens virksomheder som, som silly eller Cook. -cook. Så øh, det var det var, hvad jeg havde, havde med i dag. Er der kommet nogle spørgsmål, Sune. Det er der, ja. Der er, der er et par stykker, og, og jo, tak for det, Mads. Det var vældig spændende at høre. Jeg har også et spørgsmål, tror jeg. Mm -hmm. Vi kan lige tage det, det, første her. Der er en, der har jeg er investor i Unity, grundet de ligesom byggede den bagvedliggende teknologi, real-time 3D rendering. Dog gør det mig ofte nervøs, når jeg ser, hvor langt Epic Games Unreal Engine er, er mest lignende teknologi, og jeg har ikke engang mulighed for at investere i dem, grundet de er unoteret. Er der plads til to lignende selskaber i fremtiden, eller bliver en af dem en klar vinder? Og så fald, hvad er chancen for, at Unity vinder over Unreal? Det er så et meget konkret spørgsmål, det her. Ja, det er det. Altså, øhm, Epic, er, Epic er nok den mest avancerede, men det er også, øh, det er også den tungeste. Mit indtryk er, at, at, øhm, at Unity er, er, den... Den, der er lettest at gå til, altså vi har set Unity i Europa, en, en, en majoriteten af mobilspilsmarkedet for eksempel, fordi de kan det her. Nu har Unity købt uh, Iron Source, så man kan hjælpe spiludviklere på hele rejsen, altså fra koncept fra til at man, at man laver spil, og så til at man publicerer det og monetariserer det. Um, og så kan man bruge data uh, på tværs af den værdikæde. Så jeg tror egentlig, at, at Unity har rigtig godt fat i det. Det jeg tænker meget over, når jeg tænker Unity, det er netop NVIDIA's uh, Omniverse, at, uh, at, at nu kommer der de her, nu kommer der den næste generation af, af hvordan man øh, hvordan man producerer øh, 3D øh, grafik og 3D rendering og, og det ja, og, og, og Meta eller ja Meta altså Facebook er også en en i det der på en eller anden måde så, øh, men det er så svært at forudsige, hvordan bliver altså, hvordan hvordan bliver stakken i det der metaverse når den er der altså det det er der jo ingen der ved hvad bliver hvad bliver fundamentet på det? Øhm, så... Det det, der, ja, ja, der er netværkseffekter på den måde, at det er ligesom, der, det bliver sådan noget Highlander, der kan be only one, eller der er plads til flere, øh, eller konkurrerende øh, miljøer, kan man sige. Det er jo altid det interessante, hvor man er bange for at være den der, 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 der sidder tilbage med Betamax. Ja, øhm, <laughs> ja. <Yeah. laughs> Der er et og, og det er til. Og det er simpelthen altså og det er det jeg mener med hvad bliver, hvad bliver, hvordan kommer stakken til at se ud i det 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 er svært helt at sige øh, hvordan, hvordan det bliver ja kom med det næste øh, ja øh, kan det betale sig på den lange bane at investere i de her megatrends som i, i, i ETF'er eller skal man ud og stock for at få noget gevinst øh, det er jo så også et ret konkret spørgsmål lidt ja. stort. Ja, det er det. Altså, vi har jo vi har været i... Vi har, vi har været, i, i sådan en, en ETF-bølge, at, at ETF'er har været hot og været rigtigt. Det, det var egentlig min pointe med at tage de der Nasdaq-charts med, og så vise, at selvom Nasdaq-ETF'en nok er en af de bedst performende ETF'er, hvis man tager over de sidste 20 år, altså, så, så har der godt nok været mange år, hvor man har lidt under at være investeret rigtig meget i i gammel teknologi, og det er ulempen ved en ETF, at, at man kommer til at investere i det, i, have overvægt af det, som er vokset, mens det, som, det, som er på vej op, men ikke fylder særlig meget lige nu, det er man ikke særlig øh, investeret i. Øhm, problemet med stockpicking, det bliver altid ligesom at gætte, øh, hvilken virksomhed, som, som bliver den, den næste store. Jeg har øh, er sorteret den her slide fra, fordi jeg synes, det bliver for langt men det var egentlig netop for at adressere det der med stockpicking. Prøv bare at tage chipsektoren, fordi vi har sådan, altså for 10 år siden, alle kunne da sige sig selv, at chips, det blev da bare mega stort, man skal bare investere i chips, så, så går det da bare mega godt, ikke? Øhm, og så fandt jeg en artikel fra 2010, der hedder, disse virksomheder skovler penge ind på dine chips. Her er listen over verdens største chipselskaber lige nu. Og når man så ser listen, okay, Intel, det er ikke særlig godt. Samsung har faktisk været godt. Toshiba, Texas, Texas Instruments er også godt giver godt udbytte og sådan nogle ting Æm, STM Microelectronics, Qualcomm er, er den største i dag Fabless chip æ, producent æ, men, men har et cap som er noget under Nvidia, æ, Hynix Renesas, AMD kommer op men æ, jeg prøver at sætte dem op her æ, dem der var på den her teat og det er de røde, og det er jo ikke fordi det sådan har været fantastisk øh, med chip, som på en eller anden måde, så har man skulle kunne finde ud af, hvilke chip-producenter, der bliver de vindende, og vælge de blå her, som er AMD og Taiwan Semiconductor og, og, og Nvidia. Og, og det er svært. Altså, så, øh, så, så jeg, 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 altså, ja, jeg jeg tror, med risiko for, at det bliver øh, ananas i egen juice, så tror jeg, at det er en rigtig tilgang at gå til det med, med, med vores gorilla koncept med at investere bredt og så blive ved med at fokusere på, på vinderne, og lade være med at sælge Amazon, fordi den lige virker dyr lige nu. Ja, det, det må jeg jo næsten hellere spørge ind til, mas Hvad er der af portefølger i New Deal Invest øh, i forhold til, til, det, du har talt om i dag? Jamen, vi har en, vi har en, en, en gorilla portefølje, som er, er, den brede, og som er, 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 opkaldt efter gorilla-konceptet, øh, hvor vi har en bred tech-eksponering, og så har vi, øh, så har vi en... Øh, en value-tech, øh, kalder vi den, hvor vi har de, de mere sikre øh, selskaber. Og det er fordi, nogen, for nogen er, er vores grænse der med 750.000 øh, for stor en lunds og smide i sådan en, en højvolatil ting, og så kan man altså vælge at lægge noget over i, i value-tech i stedet for, hvor man har, hvis man har Amazon og Microsoft og Google ved siden af, jamen så kan man tage det som en del af, af vores investering. Så har, vi, øh, så har vi også vores øh, vores øh, Web3 øh, portefølje som investerer i virksomheder, som, som, øh, som, som arbejder med Web3-segmentet. En ny virksomhed, som er lige at komme på øh, Web3-segmentet, det er Nike, øh, som har lavet en markedsplads for for NFT'er. Øh, Libre har også har kryptohandel. Robin Hood har kryptohandel. Øh, på, på Farfetch kan man betale med, med blockchain, så det er mere det er ligesom meget en portefølje, som fokuserer på de her virksomheder, som, som ser blockchain spaces som en, en mulighed, der er ikke kryptovaluta øh, og sådan nogle ting i, øh, i blockchain porteføljen. Nej, det er mere, mere orienteret end, hvad skal man det er, sige, ja, øh, lige præcis. Øh, en slags valuta. Ja. Øh, altså jeg, jeg synes jo, det er mægtigt spændende, det her AI og semantisk internet og sådan nogle ting. Det, øh, kan man forestille sig, øh, altså en af de ting, der er svært for, synes jeg, som, som investor at kigge på, det er det her med forretningsmodellen. Hvordan bliver den, øh, hvordan, øh, hvordan bliver de her forretninger betalt? fordi du kan også se de her, de her tips, ja, det var jo klart, at alle skulle bruge tips, men så kom der en hel masse og tips, og, og så blev, hvad skal man sige, prisen på per, per tips, morges lov, af øh, hastigheden steg, og prisen faldt, ikke og, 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 og de blev bedre og bedre, og, og billigere og billigere. Så hvornår, hvordan finder man de der forretningsmodeller i, i det her, fordi det er, jo, det er jo sådan en helt ny øh, verden, der åbner sig, og ja, man kan godt forestille sig, at det bliver meget, meget større, end, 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 end noget, vi har set endnu. Ja, det er, det er et mega godt spørgsmål. Altså, det, og det er, jo et, et, øh, det er jo en ting, som internettet har slåsset med. Altså det her med, hvordan monetiserer man noget der er i overflod? Altså hvis man sætter en øh, en betalingsmur op på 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 et eller andet nyhedsmedie, ikke? Altså aviser, som sætter en betalingsmur op og sådan noget. Altså så finder folk bare nyhederne et andet sted. Der er simpelthen så meget øh, overflod af ting. Og der har det jo været sådan at at så er man end med at reklamefinansiering har været har været den den sådan vindende, øh, model øh, nu. Og, og så kan man når man tænker fremad, altså så kan man jo tænke øh, så hvis man så kan man tænke blockchain vejen, fordi blockchain vejen er en måde hvor at, at alle kan have kan have andel i i i kodningen og i etableringen af nye projekter og og så videre. Så, så det kunne være en måde, og det, det er en af de måder, hvor at, at jeg tror, at blockchain teknologien i en eller anden form bliver et af fundamenterne for fremtidens internet. Fordi det er den måde, at alle ligesom kan få deres retmæssige del af den værdi, man, man skaber. Men altså, ja, det, det er simpelthen to be determined. Og det, er, det, det bliver bare sjovt og spændende at følge, hvordan hvordan det udvikler sig, og, og hvad det bliver til. Ja, øh, altså, og, og nu snar snakker blok blockchain, der snakker om de her NFT'er og sådan nogle ting også, ikke, som, som jeg forstår det. Jo, øh, altså for eksempel så i dag, øh, så er, hvis man tager en eller anden applikation, du kan tage Twitter. Øh, Twitter er. Øh, det eneste Twitter egentlig er, ejer på internettet, det er domænen, øh, det ejer man. Alt andet er beskyttet via varemærker og, og sådan nogle ting. Men i en eller anden, hvis, hvis, Twitter bliver bygget på, øh, på, Ethereum, så vil Twitter kunne være en NFT, hvor så er der en programmør, som, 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 laver en eller anden feature, som er rigtig fed på Twitter, og så får man en forbedret Twitter, og så ligger han ind, at, at, han vil have 10 dollars hver gang, at den her feature bliver brugt. Så er der aldrig nogen, der bruger hans, hans idé. Men hvis han lægger ind, at han vil gerne have 0,001 dollar hver gang, at hans feature bliver brugt, så kunne det godt være, at den, den, den funktionalitet alligevel finder vej. Så på den måde kan NFT'er godt være, hvad der svarer til domæner i dag øh, på Ethereum. Så, så det, er, det er i hvert fald den tankegang, der, der kan gøre, at, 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 at ting bliver til noget. Øh, Ja, derude. Det kunne også være en kunstner, der har lavet et eller andet, som så bliver brugt i et andet projekt, jamen så, så, så får man den retmæssige øh, del af, af den overskudsting, der bliver lavet. Ja, jamen, det, er, det er jo spændende, og når man tænker på det, så kan man også se, at, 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 at Brin og Page, de prøvede at sælge Google for for 1 million dollars på et tidspunkt, men det kunne de ikke. Ja og jeg, jeg slog op, at Amazon, den kunne du få for 44 cent i, øh, i, i 2001. Så hvis man bare lige kan forudse, hvem det er, og det er jo det, vi, du, du, du arbejder med, så det er jo spændende. Yeah. Jeg tror, øh, vi er færdige. Vi har jo et webinar til øh, Øh, og, og, og sikkert også flere bagefter det. Øh, så husk at melde jer til. Øh, ellers vil der selvfølgelig komme nogle, øh, nogle mails ud omkring det, og der kommer også hele optagelsen af den her, det her webinar, på, som altså jeg lærte i hvert fald en masse. Øh, og jeg håber, I synes, det var spændende. Hvis I har nogle spørgsmål, så er, det, så er det nu. Det er sidste chance, jeg har åbnet for chatten for alle, håber jeg. Øh, øh, selvom det. Ja, der er ikke rigtig noget chat derinde. <laughs> <laughs> det er og, første og, gang. Det er altså, som vi som, første gang, vi bruger Zoom her. <laughs> Så, ja, zoom zoom ja, webinar min funktion Vi har brugt Zoom det, rigtig mange gange. men ja, ja. Øh, og det, jeg, jeg synes, det virker meget godt. Men øh, ja, det er i hvert fald bedre end øh, <laughs> en Microsoft Meeting. <laughs> <laughs> ja, ja, lige præcis. Ja, men, øh, super godt. Æh, tak fordi I kiggede med jer alle sammen, og, øh, og vi ses øh, ned ad vejen.